Vi arbejder med syning og design. De designer nogle egne ting. Den var meget gammeldags før, og nu skal jeg så lave den sådan, som min stil er. Og det kan jeg meget godt lide, at man ligesom kan lave nye ting med noget gammelt. De designer jo faktisk alt, hvad det er, man har gang i. Og så kører vi! Man må godt have med smil! Vi må gerne gå lidt mere rytmisk med musikken, når I går. De viser, hvordan du skal gøre det, og hvordan du skal gøre det. Det føles rigtig, rigtig godt at kunne designe noget og sy noget, som andre kan lide. Ind over hinanden med fødderne. Jeg har i hvert fald fået mange komplimenter for kjolerne, de har på. Godt gået. Det var godt, Peter. Ja, det var fint. Vi kan jo godt kalde os forberedende til designskolen, og det er jo den vej, vi målrettet prøver på at undervise vores elever efter. Mulighederne er så meget større her, end de har været i folkeskolen. De kan male, de kan sy, de kan tegne, de kan arbejde med glas og keramik. Jeg har altid rigtig godt kunne lide kunst og håndarbejde. Det kan jeg mærke, at det styrkede mig til, når jeg skal videre ud i livet og forhåbentlig starter på en designskole.